Jeg kunne ikke tale. Ingen luft, ingen tale. Jeg har fandme skilt mange sygeplejersker ud på små papirlapper. Min fætter kan mundaflæse. Han besøgte mig ofte på hospitalet. Og han blev bare ved med at tale til mig og med mig, indtil jeg forstod, at jeg stadig fandtes i denne verden.